Anne, fortæl mig lige, Antex, det er et meget mangesidigt firma, men der er alligevel noget, en eller anden rød tråd i det. Det er tæpper, det er madrasser, det er topmadrasser, det er laner osv. Men kantsyde tæpper, det er en af, det er der jeres kerneområder. Ja, altså vi har jo overtaget Frasters campingdel, ja. Altså med tæpperne. Og så har jeg jo været i branchen i nogle år, så folk lige forbinder mig med de andre ting. Så derfor så har vi også begyndt at lave det. Men Anne, sådan et tæppe, som du står med, det er jo ikke et, hvor du bare lige trykker på en knap, og så kommer målet vupti ud. Du skal ud og måle vognen. Selvfølgelig har du modeller, men det er jo stort arbejde at lige måle vognen op. Ja, det kan godt tage fra 1 til 2 timer at måle en vogn op, fordi vi har jo kun maks 1 centimeter luft. Vi kommer jo ind alle steder, og vi måler først op i pap, og så bagefter så skal vi hen og have den digiteret ind, så det bliver lavet om til en elektronisk skærefil, som også tager noget tid ind i vores tegneprogram. Og så bliver den skåret derfra. Ja, fordi der kan være nogen, der synes, at det var et dyrt tæppe lige til en vogn, men det er jo ikke bare 3x4 meter eller 2x3 meter. Nej, og der findes rigtig mange forskellige indretninger. Jeg tror faktisk, der er 4.500 forskellige indretninger, og vi har skabeloner 20 år tilbage i tiden, men alligevel så er der mange opmålinger. Og nogle gange så laver man om på indretningen af en vogn i løbet af et produktionsår, og det gør så også, at vi skal rette et tæppe til en gang imellem. Men hvis jeg nu skulle ud og vælge sådan et tæppe til min vogn, hvad skal jeg? Jeg har ikke et klap forstand på tæpper. Jeg vil jo bare kigge på farven og sige, jo, det er pænt, det skal ikke være for lyst, det skal være mørkt. Mm. Men hvad skal jeg vælge, hvis jeg ikke ved noget? Jamen altså, først og fremmest så vil jeg vælge et, hvor der er filt på bagsiden, fordi du får altså noget mere lækker tæppe at gå på. Plus, at hvis det er, at du har gulvvarme for eksempel, så isolerer den. Du får noget mere udnyttelse ud af din varme. Helt klart, et der ligger bedre på gulvet, frem for et af de tynde, som kan meget nemt rusche. Det kan de her selvfølgelig også, så derfor er det vigtigt, at man ligger sit tæppe fast med velcrobånd, som følger med, eller med campingstoppet. Men hvis du vælger det her stof, antiskrid, eller hvad vi skal kalde det, kan du så bare lægge nogle firkanter nogle steder, eller skal det følge tæppet helt? Altså du kan lægge det sådan, som du nu synes. Det her, det er sådan noget, der har ligesom en klisterne effekt. Og bare det ligger der, hvor tæpperne mødes. Et tæppe er typisk lavet i 3-4 stykker. Og hvis de ligger over hinanden der, så har du et tæppe, der ligger fast. Så det er vigtigst ved samlingerne og indgang? Ja. Altså ved døren og ved samlingerne. 3-4 steder, så ligger de tæppe. Men er der mange forskellige kvaliteter, som man skal tage stilling til at sige, ud over mønsteret at sige, jamen, hvad skal det være for noget? Jeg vil jo bare sige til dig, jamen, fortæl mig, hvad skal jeg bruge vognen hele året? Jeg bruger den i regnvejr og snevejr. Hvad skal jeg vælge? Ja, altså jeg vil sige, nu denne her, det er vores luksus, og det er også en bestseller, fordi folk godt kan lide farven. Det er også farven, der er inde i øjeblikket. Denne her, vil jeg sige, den er utrolig slidstærk også. Og vi har komfortkvaliteten, som også er en rigtig god. Altså det er gode tæpper, så jeg vil sige, du skal vælge efter, hvad du bedst kan lide selv. Ja. Og du er ikke i tvivl med den, som der er hård på bagsiden, at den er selvfølgelig ikke lige så lækker som de andre. Så det er mest dem med filt, der bliver solgt.